Udstillingen Jeg er jo Kusama i uendeligheden er en klassisk retrospektiv udstilling, som udfolder en meget, meget spændende kunstners livsværk fra de tidligste skitsebøger i 1940'erne og til helt nye malerier, der er skabt i år til udstillingen. Og udstillingen den har fokus på et særligt tema hos Kusama, nemlig uendeligheden. Og uendeligheden hos Kusama, det er både det uendelige verdensrum, det kan være uendeligheden som kunstnerisk motiv gennem de her uendelige mønstre eller uendelige spejlende rum, men det er også en psykologisk afgrund, et dybt mørke, som man som menneske kan blive suget ned i. Uendelighedsnettene, eller de her infinity nets, der hænger i det her rum, de er Kusamas første kunstneriske manifestation, da hun som ganske ung ankommer til New York fra det provinciale Japan, hun er vokset op i. Og de består af en meget simpel malerisk gestus, en lille halvcirkel, som hun gentager igen og igen og igen hen over en mørk baggrundsfarve. Og de her små halvcirkler, de danner et uendeligt net, sådan en membran mod baggrunden, der står duver som sådan en stor blød overflade. Og når man kigger på de her billeder, så bliver øjet lidt af alle mulige små stier og gange i det her net, men samtidig bliver det trukket ind af de her sorte huller, der er sådan et bagvedliggende mørke, som øjet det kan blive suget ind i. I de tidlige 1960'ere, der udvikler Kusama et nyt værkformat, som er de her accumulation sculptures, eller ophobningsskulpturer. Og det er genstande fra intimsfæren eller hverdagsgenstande, som er påsat et mylder af stofgevækster, der har sådan en fallersagtig eller penisagtig form. Og man kan jo godt se en feministisk kommentar i de her hverdagsgenstande, som bliver falliske. Men generelt er der også tale om sådan en potentiering af objekterne. En kropsliggørelse af objekterne. Normalt så er skulptur jo lavet af hårde materialer som sten eller bronze eller jern eller træ. Og her der bliver de bløde og eftergivelige, nærmest som hud eller kød. Og man får fornemmelsen af, at hvis man sætter sig i sådan en stol her, så vil den sluge en. Kusama er en kunstner, der vedholdende vender tilbage til de samme tematikker i sin kunst. Prikker og net og væv og uendelighed. Men samtidig så er hun også en kunstner, der hele tiden aflæser sin tid og transformerer sit udtryk, så det bliver relevant i den kontekst, hun er en del af. Og i de tidlige 80'er, der er hun tilbage i Tokyo, og der transformerer hendes udtryk sig fuldstændigt. Det bliver meget, meget farvestrålende med et væld af forskellige materialer, og det får også en digterisk, lyrisk kvalitet. Naturmotiverne vender tilbage. Og værkerne er stadig meget organiske og meget håndlavede, men hun bruger mange syntetiske effekter, og mellem det her meget syntetiske og det organiske, der kommer sådan en spændende æstetik frem i de her værker. Med store håndsyede blomsterskulpturer i sølv med kunstige parykker og reoler fyldt med bittesmå græskar, der alle sammen er håndlavede. Kusama er en af de første og mest markante kunstnere til at arbejde med den genre, der hedder installationskunst, som er de her hele rum, som fremstår som en samlet scenografi eller som et samlet kunstnerisk greb. Og værket her, Mirror Room Pumpkin, er et af de fineste eksempler på det. Et gult rum fyldt med sorte prikker, og når man går rundt i det her rum, så begynder det her prikmønster at danse for ens øjne, sådan at rummets grænser bliver sådan destabiliseret. Øjet har simpelthen ikke et fast punkt at fokusere på. Og det bliver så forstærket af den her spejlkube, der står i midten af rummet og spejler omgivelserne og fordobler en selv. Kigger man så ind i spejlkuben, så ser man, at rummet er sådan et næsten kinesisk æskesystem, hvor man møder et drømmesyn, som er en uendelig mark af gule græskar, der står tæt og spreder sig, så langt øjet rækker. Så der er sådan rum i rum i rum i rummet i det her værk.